Godmorgen Aarhus. Forleden af, der lavede vi et billede på vores Instagram, Clausens Fisk, omkring at vi har fået nye forsyninger, surstrømning hjem. Og så var der selvfølgelig en af vores gode venner, Satak, der skrev en kommentar herinde, hvorfor ikke komme med råd og vejledning i forhold til håndtering af surstrømning og ikke mindst et forslag til servering og tilbehør. Og det vil vi selvfølgelig prøve at vise hernede. Vi har lavet et lille moderne køkken her engang, og så har vi fået fat i en af de fantastiske dåser, Manderstrøm surstrømning her. Surstrømning er jo, jamen strømning er jo egentlig et svensk produkt. Strømning, det er et ord for sild. Og det er egentlig det, man gør, at man salter silden, og så lader man den stå i rigtig, rigtig lang tid, så den gærer, og så i, kan man sige, at den bliver for gammel, det må man nok godt sige. Men et produkt, som er en klassisk ting til pakkelejen juleaften, men det er altså også lidt synd, at vi ikke spiser noget mere af det, fordi det her det er altså verdensklasse, og så slemt er det altså heller ikke. Så en dåse her, aller først, inden man går i gang, husk altid lige at sørge for at have en god sæbeblød der til at skylle ned med, fordi selvom det er en fantastisk oplevelse, så er det altså heller ikke noget bedre end en sæbeblød der. Men dåsen den skal altså åbnes en gang. Og det gør man sådan her. Så er der altså den her fantastiske, dejlige sild hernede i. Manderstrøm surstrømning. Fantastisk lagen her. En rigtig, rigtig god idé at åbne det udenfor, fordi det kan godt dufte lidt i huset. Men dåsen den er åbnet, således, og så skal vi altså bare lige have det her skønne, skønne vand. Puh, man ryster helt bare. Vi åbner det lidt videre. Hvis man har en elektrisk dåseåbner, gør det helt klart processen noget nemmere. Men så har vi altså her fantastisk. Jeg er jo kæmpe fan af surstrømning engang. Lad os se her engang. Så ligger der hernede sådan nogle dejlige sild her. Og de her sild her er jo hele, som man kan se. Der ligger lige en lille smule rovn i. Så skal man altså have fat i en kniv. Og så får man altså lige hurtigt. Det kan man ikke få fiskehandleren til det her. Det gør man selv hjemme i køkkenet. Lige skærer en dejlig lækker filet her. Og så normalt, når man er i Sverige, så får man fat i et fantastisk godt stykke rugbrød, eller knækbrød hedder det, men nu er vi i Danmark, og vi lever altså på rugbrøden, det er succesen her i landet. Så skal man have en god fed kamfræs, smører man lige på brødet en gang, og så, hvis man lige har nogle nykogte kartofler, fantastisk, lige hurtigt, og du vågner på, lige et par stykker her, og så ellers så kommer man altså den her dejlige sild her, ovenpå, således, sådan der. Og så en lille smule rå løg på toppen. Så gør man sig klar til at tage noget skylle ned med. Og så skal den her surstrømning altså ellers bare nydes i godt selskab. Så siger vi skål derude og god jul. Ja tak.